Her ser du udsigten oppe fra bygningerne på vores kaffefarm. Til højre har vi vores bodega, som er vores skur, hvor vi både kan sove og hvor vi har alle redskaberne. Og nede til venstre har vi vores vådmølle, hvor kaffen bliver afpulpet. Og til højre for vådmøllen har vi vores tørrehus, hvor den afpulpede kaffe kommer ind og bliver tørret ned, inden den bliver transporteret videre. Og ude til venstre for vådmøllen er opsamling af pulpen. Og ellers kan man se ned til venstre, hvor vores gamle bodega ligger. Og ellers kan man heroppe fra se en fuldstændig fantastisk udsigt. På en kaffeplantage er der flere tusind buske per hektar. Og da kaffen giver bedst mellem det 4. og det 10. år, så skal man hele tiden skifte de gamle planter ud med nogle nye. Og her har vi vores såbed, det er under de her afklippede grene, hvor den nye generation af kaffeplanter er ved at blive opformeret. Og grunden til, at de ligger under de her afklippede grene, det er, at det er meget varmt for tiden, så varmen er for hård ved planterne, hvis de er ude, hvis de ikke er beskyttet. Og samtidig så hjælper det også mod naboens høns. Her er José i gang med at forberede planteskolen, hvor de små stiklinger skal sættes ud i sorte plastikposer. Selve planteskolen ligger oppe i selve kaffeplantagen, så man ikke skal bære de planterne så langt ud, hvor de skal sættes. Her står José med A-apparatet, som bruges til at nivellere linjerne i kaffeplantagen. Man kan se, at kaffebuskene står med cirka 1,5 meters mellemrum på terrasser, som bliver etableret med grene og ukrudt, eller det er græs, eller der bliver slået ned, som bliver lagt her. Og så bliver kurverne etableret her, den ene række efter den anden. Her har vi sat snore op, så man kan se, hvor kurverne skal udvikle sig. Vi håber, at du har fået et indtryk af, hvilket kæmpe stort arbejde det er at renovere en kaffeplantage. Så vi håber, at du har lyst til at hjælpe os med at få renoveret kaffeplantagen, så vi kan få sat en masse nye buske ud. Til gengæld håber vi på, at vi kan få produceret noget kaffe, som også du kan få gavn af.